undersøgelse, der viser, at løbelysten stiger, jo flere lysere timer der er. Hvordan kan du mærke det på dit løb? Jamen, jeg tror, det løber hurtigere, når solen er på. Så det er lækkert. Det føles bare lidt anderledes. Det er svært at definere præcis, hvad det er. Du er ude at løbe i dag! Ja. Der er faktisk en ny undersøgelse, der viser, at løbelysten den stiger, jo flere lysere timer der er. Ja, det kan jeg godt mærke. Hvordan kan du mærke det på dit løb? Ja, men det er bare dejligt. Du kommer ud, og det er frisk luft, og det er bare skønt. Fantastisk. Du er også ude at løbe i dag. Ja, i hvert fald. En ny undersøgelse den viser, at løbelysten den stiger, jo flere lysere timer der er. Hvordan har det betydning for dig og dit løb? Altså jeg vil sige, at det har haft en rigtig stor betydning for mig i dag, fordi at jeg har ikke været ude at løbe i flere måneder. Og altså de sidste lange stykke tid, der har jeg valgt at løbe indenfor på et løbebånd. Og jeg havde faktisk hverken en lang løbetrøje eller handsker eller noget som helst. Men jeg har været ude og købe det i dag for en time siden, fordi jeg kunne ikke lade være med at komme ud, når der er så godt vejr.